skal have en rigtig guitar. Ja, det vil jeg meget gerne. Ej, hvad med dig? Ja. Vil du også have et instrument? Ja. Vi spiller bare for sygt sammen. Okay. 5, 6, 7, og det lille Peter Allan kom. Skal vi ikke bare gå i gang med noget moderne musik? Jo, det tror jeg. Hey, det minder mig om en ny sang, der hedder Jingle Man. Skal vi tage? Hvad handler den om? Den handler simpelthen om, hvad det modsatte af en gentleman er. Ja. Er det rigtigt? Altså, jeg gider ikke holde den hele tiden. Må jeg godt smadre den? Du må bare give den til ham her, den usynlige mand. Eller okay. Eva, vi er live! Okay, gentleman. Her ser vi et lille klip. Ja, musik også. Altså, det handler om ligesom, at ham der kører syng, kan ikke rigtig finde ud af at synge engelsk. Er det rigtigt, Emma? Jo. Hvad sådan noget, han synger sådan noget. La, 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 men ved du hvad, Justin Bieber, han synger bare pissegodt. I just need somebody to love. Og nu snakker om Justin Bieber. Nå ja. Og ved I hvad? One Direction. Altså, jeg er mest fan af Justin Bieber, det er mig. One Direction. De er også rigtig gode sange. Altså, hvem har gået rundt i min tog? Det er ikke sådan meget, altså, godt de der sange og sådan noget, ikke også? Og så, nå ja, det er det. Skide godt billeder. Skide godt billeder. Hvad fanden laver han der? Det var også. Det var ikke godt, det er godt. Godt så. Og vi sender en stund på vores hjemmeside, mail til os, alt muligt. Bare kom alle udfordringer, sådan noget sådan. Alt muligt. Og så kan det være, at jeg den med i den. Det var ikke så godt, du sagde alt muligt, for man ved aldrig om dagen, du siger, vis jeres... Den der... Ej, han er sådan noget på Instagram. Det ved jeg. Vi tager kun det seriøst og sådan random og sådan noget, ikke? Og hvis I skriver sådan noget, så tager vi bare. Og så kan I finde os på Skype også. Bare søg på vores navn, så kommer vi vi skal I kender jo ikke jeres navne. Okay, mit navn det er Emma. Og mit navn er Jasmin, og I har lige set det